og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om det der med at rose. Jeg ved ikke, hvor mange, der har fulgt med i de udsendelser, Danmarks Radio har vist omkring det der ADHD, og hvor vigtigt det var at rose. Og jeg selv opvokset uden ret meget ros. Det var en sønderjyde og en molbo, der var mine forældre, så det var okay og ikke så ringe og helt i orden. Det var ligesom det, der var ikke alt det der fantastiske og henrivende og smukke og skønne og så videre. Alle de der tillægsord, de blev bare sådan ikke rigtig brugt. Men jeg skulle jo give det videre til mine børn, og jeg havde jo også hørt det der med, at man skulle rose. Og det var rigtig svært for mig i starten, for det var, altså, Eva, er du dygtig? Og jeg havde det bare sådan, jeg taler til en hund, der sådan siger til min hund, dygtig, gamle bolden, yeah! Jeg tænkte, sådan kan jeg ikke tale til mit barn, det er simpelthen for mærkeligt det her. Og så har jeg gået og forsker lidt med mig selv og med mine børn i, og med mine elever i, hvad er det, der virker? Og det, der virker for mig og for de børn, jeg er sammen med, og så kan I jo bruge det eller lade være, det er ikke at sige, hvor er du dygtig, hvor er det fint, når de kommer med en tegning, som virkelig er grim eller tjusket eller et eller andet. Det er at fortælle dem, hvad det gør ved mig. Ej, hvor gør det mig glad, du har lavet en tegning til mig. Tusind tak. Det gør noget. De gennemskuer hurtigt, at okay, hun sagde, min var flot, men den var også flot, og den var også flot, og den var også flot. De flotte, hun siger det samme til dem alle sammen. Når vi bare bruger ord som flot og fint og sådan noget. Ej, hvor er det fint. Og tit så kan vi sige, mens vi sidder med avisen, travlt optaget, nej, hvor er det fint, skal jeg have fint, fint. Så børnene lærer hurtigt, at det der fint og godt, det betyder måske ikke så meget. Men mange af vores børn har meget, meget svært ved at regne ud, hvad de voksne, eller i det hele taget andre mennesker omkring dem føler. Så hvis jeg kan være med til det, ved at sige, ej, du gjorde mig bare så glad, at du gik ud med skraldespanden. Tusind tak. Selvfølgelig kan jeg så også sige, jeg synes godt nok, det er lidt hårdt, at jeg skal ud med skraldespanden helt alene. Men det at sætte ord på, og hvad det gør ved dig, er en kæmpe gave at give til dine børn. Tit, rigtig tit, mange gange om dagen, så står dit barn og tænker, eller din elev, eller den du nu kender, eller dig selv måske, og tænker, gjorde jeg nu det rigtige? Var de virkelig glade for det, jeg gjorde? Var det sjovt, det jeg sagde, eller var det ikke? Fordi man er så vant til at ramme ved siden af. Så når folk sætter ord på lige præcis, hvordan de har det, så er det bare en kæmpe gave. Så det er rigtigt. Kom en masse anerkendelse og positiv tilkendegivelse til dit barn. Og måske er der nogle børn, der synes, det virker rigtig fint med fint. Men jeg tror bare, det betyder rigtig meget at få sat ord på følelserne. Så er der også det med, hvad skal man vælge? Og kommentere, hvis du nu kommer hjem fra arbejde, og det første, der sker, det er, at du falder over skoletasken, og det næste, der sker, det er, at du jogger på barnets jakke, og det næste, der sker, det er, at du hører, at nogen, der skændes, og det næste, og så videre, ind igennem huset. Går du så ind og roser? Det er rigtig svært. Det er rigtig svært ikke at gå ind og sige, ja, tak for taske, tak for lort, tak for skænderier, og kan I da ikke være alene i 20 sekunder, når jeg lige er ude at handle, eller hvad det var. Det er så nemt at gå ind og fokusere på det negative. Så mit bedste råd, hvis det er sådan en dag, det er at ignorere det fuldstændig. Gå lige forbi det. Jog over. Du skal ikke flytte den. Jog over tasken. Jog over jakken. Ignorer lige dem, der skændes. Og så kan du for eksempel sige, jeg er bare så glad for at være hjemme, børn. Er der nogen, der har lyst til at spille? Er der nogen, der har lyst til at sætte sig ned og snakke med mig i 2 minutter om, hvordan deres dag er gået? Et eller andet. Så du kommer ind med en positiv forventning til dem, du skal være sammen med. Der er ikke noget værre, end hvis chefen kommer ind på et personalemøde og siger, nå, skændes I igen? Er der problemer? Er der noget, I ikke kan løse selv? Fordi man tænker, er det chefens billede af mig, at vi ikke kan selv i den her gruppe, at vi ikke kan løse opgaven selv, eller det kan være læreren eller en anden. Men i stedet for, hvis læreren eller chefen kommer ind og siger, må jeg høre, hvordan det går her? Jeg tror bare, at det er så godt. Hvordan går det? Hvor langt er det kommet? Så kan man høre i stemmen og i tonefaldet, at der er en positiv forventning til, at du kan. Og det er i virkeligheden den, vi skal have fat i, når vi taler til vores børn eller til vores medmennesker i det hele taget. Det er tonen af, at du kan. Du kan gøre mig glad. Du kan sætte dig for at gøre de ting, som du har i dit hoved. Og det er også vigtigt, når nu at barnet havde et mål, og de 29 andre ting, de er fuldstændig væltet omkring, men det ene mål er nået. Så det er rigtig vigtigt, at du siger, det kan godt være, at der er mange ting, der er gået galt i dag. Men jeg er så glad, fordi du har dækket bordskab. Jeg er så glad, fordi du har det matematik på med i skole i dag. Hvad det nu kan være. Find den ting, du kan rose.
Og en lille huskeregel til det her med at anerkende, det er, at for hver ene gang skal ud, eller i rettesættelse, eller beklagelse, skal der 10 gode til. 10 opmuntringer til at opveje det gør ved dit hoved, at få negativ kritik. For det bliver lavet derinde. Du kan garanteret huske ting, som nogen sagde til dig, da du var barn. Noget, som virkelig var kritisk. Noget, som virkelig var noget, der fortalte dig, at din adfærd ikke var god nok. Det er meget nemmere for os at huske det negative end det positive. Så det gælder om at forvente, så vi får puttet masser af positivt ind i dem, vi samler. Hej for mig.